bor på Tjørholm. Lige smørhullet. Der er plads til, at man tør at slippe børn af syne. Jeg synes jo, at her er så dejligt og så trygt og så nært. Og nu skal man jo passe på, hvad man siger. men altså, nu har vi boet i Aalborg engang, altså, hvor man jo kunne gå op i sin opgang og sådan lige hilse på naboen. Men vi anede jo ikke, hvad de hed eller hvad de lavede eller noget. Og her der kan vi jo sidde på terrassen og hilse på stort set alle dem, der kører forbi. Og det er jo fantastisk. Og der er jo ikke noget finere, end hvis man har været på tur, på ferie eller sådan et eller andet, og når man så endelig kommer hjem til Tjørholm og lige kører over Sund og ser vandet, og når du lige kommer op over bakketoppen der og kan lige se vandet, det bare lige åbner sig ud til alle sider og broen, så er du altså ved at være hjemme. Det er rigtig lækkert.